Hun snokkede lige, eller han snokkede i meget lang tid. Se, den her hack, som jeg måske har fundet. Måske det er en hack, jeg ved det ikke. Whip. Hvis man gør det her mange gange, så tror jeg det måske... Ja. Det er da sjovt. Så... Jeg tror, at det der røde dot lige der på hans mund måske. Jeg tror, det skal ligne hans mund, der når han snorker i søvn. Hej. Så hej.